Eftermiddagsstemning hos Burt Jans og John Rainbourn. De to unge folkemusikere, Burt Jans og John Rainbourn, bor i samme lejlighed, optræder de samme steder, komponerer deres musik sammen og skaber i fællesskab deres tekster. De har fælles køkken og fælles bogreol. Deres spillestil ligner hinanden en hel del, men det er endnu Jans, som er den internationalt mest kendte gennem sine grammofonplader. I øjeblikket er parret ved at indøve et nummer til en ny LP-plade, hvor de skal præsenteres sammen.